Sigur. Det er en
jeg mangler på at spille dybt til hjørnet. Godt sat. Det er meget det med at spille, finde balance, så du kan blive frem, så du ikke skal tage skridt tilbage. Når du kommer ud, så ved du, så skal du på anden tredje bold, du spiller en overskud tilbage, så du kan blive en skridt frem. Kom med. Find balancen. Kom. Sådan.
Sofie. Kom. Ud at finde balance efter serven. Kom. Kom igen. Christian. Præcis sådan. Kom igen. Kom igen. Hele vejen.
kom. Det kan godt, kom. Præcis sådan. Sorry.